MT-10 fra 2022, den nye model, generation 2, og en MT-10 fra 2017, og det er jo generation 1. Og ja, jeg har haft den her i, 3 måneder nu? 2-3 måneder? Et par måneder, ja. Ja. Ja, og du har haft den der i lidt over, lidt over et år. Ja. Så, august måned. 1. august eller sådan et eller andet sidste år blev den købt. Var det ikke sådan? Det omkring. Eller det var i hvert fald, hvor vi flyttede. Nej, det var der, hvor vi flyttede. Ja. Så lidt før. Yes. Ja. Og ja, jeg har lavet sådan lidt ændringer på den. Ikke noget sådan vildt og voldsomt. Men det kan jeg lige vise ved at lægge nogle billeder ind. Og jeg har faktisk også lavet et klip over det. Ja, men nu tager vi ud og lige sætter dem i gang. Så snakker vi på vejen. Snikkesnakke on the vej. Ja. Besked igen. Ja. Og så tænker jeg, man skal måske også lige fortælle, hvilken baggrund man har for at lave sådan en test der, ikke? Altså, sige lidt om, hvad har du kørt på før? Jamen, jeg er jo næsten ikke engang huske alle de motorcykler, man har haft. Altså, hvis man tager de sidste 3-4 stykker, eller sådan et eller andet, ikke? Jo, jeg har haft det er faktisk... Ja, nu har jeg den her. Så har jeg haft en MT-09 lige før. En GSX-R 1000 fra 2008. En R1'er fra 2000 og... Det var en 12. Ja. Jubilæumsmodel. Den er der også en video om, og en video, hvor vi kører og så snakker om den. Så tjek den ud. Det var dit lille barn. Ja, og det er det faktisk også på Suzuki'en og MT-09'eren. Altså, det er jo bare tiden, der bliver ved med at give. Ja. Kan vi lige køre ind til siden et eller andet sted, for jeg har... du ved, man skal jo spænde hjelmen, ikke? Og det jeg kan have lidt glemt, det jeg skulle lige. Det med at få det sikkert gjort med det samme. Ja. Det kan jo gå hen og være hul i hovedet og køre uden hjelm. Ja, og dyrt. Ja, også det. Ja, det kan man vel også ud for. Jeg mener, det er en bøde på 15 eller 2500. Jeg tror, det er 2500. For ikke at have spændt hjelmen. Ja. Man skal huske at spænde hjelmen. Ja, men det er jo ligesom at køre i bil uden sikkerhedssele. Ja, nogenlunde det samme. Jamen, jeg er klar. Yes. Den, du har fået sat de der spoles, eller til at sætte sådan en bagendeløfter, og så har du Akrapovic, og sådan en anden nummerpladeholder. Ja. Jamen, hvad er der ellers? Er det det her, eller hvad? Jeg har sagt, den jo også flashet. Ja, jeg har hørt, jeg var lige skruet lidt for langt ned der med mikrofonen. Men ja, den er blevet flashet, og ja. Men den er blevet flashet, og ja, kørt ind til 108. 48 heste, var det ikke sådan? Jo, 148. Og jamen, den trækker jo dejligt. Der er godt rev i den. Det må man sige. Ja, når man ligger ude på nogle af de
veje, hvor der lige er sådan en hop, så hvis du lige giver den gas, så letter den også lige hurtigt op på baghjulet der. Ja. Det er... Men det gør din så også, jo. Ja, der er godt med træk i. Ja. Momentum. Det er jo det fede ved dem her. Ja, præcis. Moment og lyd. Ja. Jamen, der er jo intet, som der slår som en crossplane-lyd der. Måske lige sådan en, hvad hedder de? 4 RSV4, eller... Ja, jeg ved ikke engang, hvad det... Ja, der er også sådan en V. Ja. Men der er Ducati'en, den skulle jo bare rasle... Altså, den her, den rasler lidt fra koblingen af. Men en Ducati, den rasler ret meget fra koblingen af. Ja, det er men det vi har også lige lavet en video om det med de der koblingsplader der. Det er fordi tapperne, de ligger og slår på inde i koblingsskål. Lige snart man trækker koblingen, så bliver koblingspladerne løse, og så plukker de lige ind i den kant der. Det er ikke noget, der betyder noget, men sådan efterhånden, som de bliver slidt, så vil... Ja, så vil det jo begynde at have en betydning. Ja. Altså, jeg tænker da også, at det bliver ikke lige nu, men på et tidspunkt, så skal det da også lige skiftes. Ja. Fordi det er da federe at have en motorcykel, hvor du ikke lige hører den der rangle-lyd der. Ja. Mislyde, det er vi ikke så glade for. Nej. Det vil allerhelst undgå i hvert fald. Ja. Men så skulle man nok have holdt sig fra Yamaha, for de har jo hvad skal man sige, et ry for at klikke og tikke og rasle og jeg ved ikke hvad. Ja, men det er jo kun crossplanen, er det ikke? Og jeg synes også, at jeg havde på min NT09 der, den startede også med lidt på et tidspunkt. Jo, men det er jo også en crossplane. Ja, sådan. Ja. Måske det lidt. Det er jo. Ja. Ja. Ja, men ja, det kan jeg godt huske, og det har vi også en video om, og liggende derinde, ja. Hvis I scroller igennem siden. Men altså, det var jo ikke noget, der havde nogen betydning. Nej, det er jo det. Så er der lige det, hvis man skulle det gode ved sådan en her. Nu har vi jo sådan set kun rosten, men det er ventet om at sige, jamen hvad er så dårligt? Udover benzinøkonomi. Men der hørte jeg så fra en, som kørte sådan en RSV4, at den var lige så tørstig. Så det er nok det der, når man kommer op i de der literbikes der, så... Ja, men det er nok i crossplane literbike. Så ja. Jeg havde den der, jeg har også haft den her etter fra 2000, og var det en 6'er? Det mener jeg. Ja, den, ja. Jamen altså, den kunne faktisk godt komme helt op på de der, hvad var det, 17 km på literen. Ja, okay. Ikke på den her? Det kan jeg ikke på den her. Kun hvis man trækker den? Ja, jamen det er i hvert fald helt sikkert og vist. Ja. Det er en 12-13 km på literen af... Er det nok mere realistisk? Lige op på 14, hvis man kører. Hvis du ikke giver den gas, altså hvis du ikke kører motorcykel. Ja. Gør den ligesom en lille bil, så er den økonomisk. Eller mere økonomisk. Ja, det tror jeg i hvert fald. Ja. Og så er der det der en lille dum detalje med, at man har valgt at trække koblingskablet lige henover der, hvor man sætter nøglen ned.
Det er jo ikke noget, der betyder noget, men det er bare sådan... Ja. Ja, og det er både på den gamle her og på den nye. Ja. Og så også det der med, det har jeg i hvert fald set andre sige. Også, og jeg synes heller ikke, at de tager ikke helt fejl. Det er det der med, at den er ikke så venlig til at vende rundt på. Nej. Så tager du og trækker den og skal have den vendt og sådan noget, så har den ikke så stor en venderadius. Ja, ja, det er ikke meget styreudslag, det er ikke det der, det er skide irriterende. Det er i hvert fald, når man lige skal vende den rundt ind i garagen. Ja, men altså, det er jo ikke noget, som der er et decideret problem, så skal man bare lave en 5-punktsvending der. Når man kører, er det ligegyldigt. Ja. Men nu kan vi lige hurtigt holde ind på en resteplads og se. Det kan bare holde her, og så... Ja. Lige tage et lille view. Jeg havde faktisk også snakket om, at kunne lave sådan et bytte. Men det har vi jo så prøvet, men forskellen på dem, den er så lille, så man kan ikke rigtig mærke nogen forskel. Nej. Ja. Men altså, det er jo 17 generation 1. Korte greb. Ja. Og Freak. Ja. GB Racing cover der til dækserne og... Ja. Akrapovic. Ja, men ellers er der jo faktisk ikke... Så en anden nummerpladeholder. Ja. Det er jo nogenlunde det. Ja, og så er lige nogle lidt ekstra høje dæk. Ja, jeg er begyndt at køre med det. Det er 55, ikke? Jo. Ja. Det er jeg rimelig sikker på. Ja. Ja, 55. Og det giver altså bare lige lidt mere, når du skal ned i svingene. Han er lidt mere manøvredygtig. Ja. Ja. Så er der den der, den gamle her. Den har fået, der er så lavet sådan noget i noget 3D-print. Fordi det ser sådan, når man står og ser den, hvis den ikke sidder på, så kan man se styrdæmper og horn og alt sådan noget. Det synes jeg ikke var så pænt, så der er jo lavet det. Så er der sat kølerbeskytter og sådan noget på. Bare en undergreb. Og ja, så er der kommet dem på i stedet for de bagerste passagerfodhvilerne, de er taget af. Og det, ja. Vi gider ikke køre. Ja. Og det er gummi på tanken. Og så en linse. Og de der til løfter. Ja. Det er det. Og så, det er jo vindport. Ja, at de der sidepaneler der, det må jeg jo helt glemme. Ja. Som ja, det er som den der overfødt med. Der er før der er der jo bare nogle huller inde i stillet, nogle gevindhuller, hvor man kan se de her sæde. Det kunne man godt have gjort lidt pænere. Så den har fået de her på. Og så prøver jeg at lave noget, som matcher med det andet deroppe. Ja. Så det er da egentlig okay. Ja. Ja. Skal vi trille videre? Det kan vi godt. I det danske land. Vil du køre på den her, og så sige nogle kloge ord? Ja, men altså, vi kan jo godt lige sige, hvad... Nu prøvede man den jo ikke så meget, og altså, det er jo sådan lidt for glemt. Og nu er man lige siddet op på den, så kan vi lige sige, hvad forskellen de er. Ja. Altså, hvis man...
Hvis man kan mærke nogen. Ja. Helt umiddelbart, det er speedometer. Det er noget af det første, man lægger mærke til her. Jamen det er det jo også her, og jeg ved ikke... nej, det var kun lige når man... altså, jeg synes, at når man sidder... eller lige sætter sig op, og man har benene sådan nede af siden der... Ja. Der ved, så føles den lidt bredere ved sædet. Ja. Det kan godt være, den er det. Ja. Men altså, men når du så kommer op og sidder på fodhvilerne med benene der, eller fødderne, så er der sgu ingenting der. Ej, de er sgu meget lige hinanden, det må man sige. Så synes jeg, at når jeg skifter gear med den her, så har den sådan, der kan du mærke af, at den ligesom klikker ind i. Ja. På ikke samme måde som den gamle der. Ja. Det er nok fordi gearkassen ikke er helt til endnu. Ja, den har jo ikke rigtig kørt noget. Ej, 1400 kilometer. Ja. Altså, den umiddelbare forskel, hvad man lige ser med det samme, når du sætter dig op, det er jo for det første speedometer. Ja. Du har et menuhjul herover, som jeg har hørt, at du har klaget lidt over. Ja, det er lidt flimset og så. Ja, men ikke noget, som der ligesom er... Og der er også noget med, at på den her, der kan du godt skifte modes, når der er, du kører, ikke? Du skal bare slippe gassen. Det kan du ikke på den der. Inden. Ja, den der kan du ikke skifte på, mens du kører. Nå, okay. Jeg har godt nok ikke prøvet det, men det har jeg hørt flere sige, så jeg går ud fra, at der er noget om snakken. Jamen altså, umiddelbart så er det lige ret. Ja, du kan ikke gøre det, vel? Nej, men jeg prøver lige hurtigt noget. Nej, heller ikke, hvis du tager koblingen. Nej. Det er sådan lidt. Hvorfor? Ja. Ja, det ved jeg ikke. Ja. Det er de nok tænkt. Det er hvem ved dog det? Man kører altid lige ind til siden, begynder at regne og skift. Ja. Ja. Jeg synes, at det her, det hakker noget lige nu. Ja. Men det kan også være, at det er bare mig. Der er ikke noget hakkeri her i den her ende. Nej, okay. Jamen, så er det jo fint. Nu kan vi lige prøve at mærke, hvordan den er ude i sving. Ja. Og så er der en umiddelbar forskel også, hvilke... Der er også kommet en lille smule bag på en. Der der er det her luftindtag på den her. Det er jo rigtigt, at den suger luft ind der. Ja. Og på den anden tiger der, jamen, der er det snyd. Snyd og bedrag. Ja. Det er grove løjer. Men det er det jo også på 9'eren, der er det jo også. Ja, og vist også på 7'eren. Der har man bare tænkt, det er noget, vi skal tage fra, at det ikke er den der Yamaha V-Max. Jo. Så laver vi noget, der ligner noget af. Men nu har de rent faktisk også fået det sendt til, at man kan bruge det. Ja. Eller at det virker. Ja, men altså, den har jo også noget airram, men det er bare lige mellem lygterne. Ja. Men altså, man sidder jo storartet på den her. Altså, de er jo meget lige hinanden. Ja, helt sikkert. Man får lidt mere vind på sig på den her. Ja. Det er rigtigt. Men det er jo ikke noget, som der ligesom har nogen...
der har nogen betydning. Okay. Altså, jeg synes, at når jeg hopper op her, altså, jeg kan ikke rigtig mærke nogen forskel. Nej. Jamen, det er også lige, hvad vi fandt ud af, så er tanken her, det er jo også den samme tank. Ja, ja. Ja, så... det er en meget smart lille detalje, at man kan tage de der plastikstykker fra den her model og sætte over på, du kunne have de løsner. Ja, det vil selvfølgelig ikke fuldende udseendet, ligesom det gør nu med... Den har jo lidt et specielt udseende der. Ja. Og så synes jeg, at gearne, de går altså lidt nemmere på den her. Ja. Den har en lidt federe gearkasse. Ja, det kan godt være, at de har lavet et, der virker lidt bedre. Jeg synes nu godt, jeg kan lide det her. Det fungerer. Ja, men det er slet ikke for at sige, at den anden den har en dårlig gearkasse. Jeg synes bare, at den her, den er sådan lidt mere... den klikker ned, og du mærker det sådan konstant. Ja. Men det er, når den har kørt 25, så er det helt nok lige så lat, ligesom på den her. Ja. Jeg kan lige køre op til en vej her, og så kan vi bytte tilbage, hvis der... Ja. Så du kommer ud og køre på din... Ja. Synes jeg, quickshiften, den er altså også bedre på den her. Ja, den fungerer rigtig godt. Ja. Og så har den også det der auto. Ja. Det har jeg godt nok ikke lige prøvet, men... Nej. Altså, selvom de begge to er en CB4, så har den her altså bare lidt en anden lyd på motoren af. Og det ikke det udstødningen? Jo, det kan også godt være, men det... Jeg synes bare, at det kommer fra motoren af, med at den har lidt mere... Nå, jamen det er nok det, du kan høre op igennem her. Igennem de 2 kanaler der. Eller hvad man nu skal kalde det for. Fordi der kan man rigtig høre indsuget der, når det er, man giver den lidt gas. Ja. Det er nok det. For ellers så kan man da ikke rigtig høre, at det ikke giver den noget. Nej. Men lige hurtigt en anden ting, hvad jeg ikke rigtig bryder mig om den her, så er det den her baglygte her, som der er fra, der ligner, at den er fra 2014 MT-09. Ja. Jamen det har nok haft en masse til overs. Ja, så kan man lige så godt bare genbruge. Ja, men sådan når man ser, ikke også, altså man kan også sige, at det her, det er jo sådan lidt flere detaljer, som de ligesom ikke har på den anden. Og det her stykke her, er der ligesom gjort lidt mere ud af end herover, ikke? Hvor det bare nærmest glat. Jo. Men stykkerne, det er faktisk... der kan man kunne tage det derfra og sætte det over på. Og der har den her jo... Det der, det kan jeg godt lide. De der... Ja. Ja, men så skal man bare finde ud af, at der er noget andet med det der indtunings eller noget. Ja. Det er rigtigt. Men altså... Og så gaffelbrugen, den er også lavet lidt om. Her, der sidder det der cigaretstik her. Hernede, og... Ja, det er de flyttet lige lidt længere op. Ja, så det sidder der nu. Ja. Jeg ved ikke engang, om det stadigvæk... Skal man stadigvæk have en sådan cigartænder i? Ja. Ja. Nej, det har de ikke tænkt. Nej. De fleste, de bruger USB. Ja, de bruger USB og ikke en cigartænder. Ja. Men... Ja, det har man har virkelig brug for lige at få sådan en piv tobak, når der man kører. Ja, gerne imens også. Ja, helst. Ja. Så lige have sådan en flip op hjelm, og så bare gå i gang. Simpelthen. Men skal vi tage det sidste stykke herude, og så køre... Ja.
så hjem af det går. Ja. Så har man også fået en lille tur i dag. Ja, det er jo det. Hvor var en du? Ja. Er det lidt god? Ja, dum du. Ja, altså man sidder sådan lidt mere... altså det synes jeg, man sidder lidt mere oprejst herovre. Ja. Men tror du ikke det, fordi det virker som om, at styret det er skubbet lidt længere frem på din? Den kan jeg lade mærke til. Det kan også sagtens være, at det har gjort det. Ja. Men også lige en detalje, det er, nu var vi ude og kigge, at der var på et tidspunkt, der kørte vi ned, der havde jeg en MC09 SP'er. En 2019. Ja. 1920. Ja, en 19 model. Ja. Og det var simpelthen sådan, jeg tænkte, nu skal jeg sgu have noget større. Jeg skal have mig en MC10'er. Ja. Så vi kørte ned til Bille MC, og han havde en til salg til 155, der kørte 7.000 eller sådan noget. Ja, det var billigt. Ja, og det var jo en rimelig god pris, han havde på den. Og der tænkte jeg, jamen, jeg skriver om han til den her lytte og sådan nogle penge til ham, og ja. Og så kommer jeg derned, så står jeg og kigger på den, og jeg blev så skuffet. Mere af det med, at der var sat sådan en forhøjet skærm på, altså sådan en touring-skærm til dem her. Og det var virkelig grimt. Ja, og jeg stod bare og kiggede frem og tilbage, og så, nej, den skal jeg ikke have. Den synes jeg, den var bare så grim. Altså, det er jo bare sådan, man lige føler. Så nu her, hvor jeg var over og tænkte, nej, jeg giver lige sådan en chance igen. Jamen, så synes jeg lige pludselig, den er pæn, når den har det her originale vindskærm og sådan noget. Det betyder altså bare en hel del, det der udseende, lige første gang, man lige ser på den. Ja, helt sikkert. Så helt klart, at hvis du har sådan en, og du sætter en til salg, skal blive over til original. Det betyder altså en hel del. Ja. Og jo, så synes jeg også, at den havde sådan forhøjet af de her styrforhøjer der. Og jeg mener, det var det, for jeg synes også, at det her, det så så underligt ud. Ja. I hvert fald i forhold til, hvordan vi ellers havde haft en MT10 SP'er før. Af samme model som den her, også en generation 1. Ja. Jamen det er nok det. Jamen de har nok forsøgt at lave den om til noget touring-agtigt biler der. Men altså, jeg synes bare, at den er så touring, så også nu. Ja. Kan være. Ja, det kan man sagtens køre lang tur på. Ja, jeg vil ikke have noget som helst problem med det. Nej, overhovedet ikke. Man sidder rigtig godt. Og hvad er det hedder? Jamen, men da vi så var dernede, så man jo så den der R1'er der fra jubilæumsmodel fra 2012 af, og så vælger man jo ligesom, at jamen det skal være den, fordi den så lidt bedre ud end MC09'eren.
Og den var også billigere. Ja. Hvad fanden var det egentlig, du gav? Var det 125, du gav for den? 125 eller 130. Ja. Jeg kan ikke lige huske det præcise tal der, men det var i hvert fald i det leje. Den var virkelig flot. Ja. Rigtig flot. Og nu har jeg set, at den er kommet til salg igen, så nu overvejer man lige, skal man ikke... Skal man sætte sig i gæld, eller skal man... Og det er jo lige før, man har lyst til det, på grund af bare det udseende, den har. Ja. Den var også pæn at have stående inde i stuen. Ja, men altså, det var den, der kan Kæler godt gå hjem med sine vaser i forhold. Ja. Det kan de helt sikkert. De kommer ikke i nærheden. Nej, det gør de fandme ikke, der. Lige meget, hvor meget de kæler for dem. Ja, man har jo humor. Ja, men det har du da. Nat. Ja. Jamen, der er kommet et eller andet dyr ind i hjælpen her. Ej, det var mega irriterende. Ja. Det er godt, den har det der autostabilisering. Det her GoPro her. Nu, sådan der, tror jeg. Altså kan man så lige slutte den af med, vil du købe sådan en her igen, eller? Ja, jeg vil. Det er helt sikkert. Jeg synes, at den er så fed. Altså, den lyd, den har, og altså, det er jo også virkelig sådan salg på pointe for mig. Det er... lyder den også fedt. Ja, og jeg synes, den ser fed ud. Jeg kunne ikke lide den til at starte med det. Eller, jo, jeg havde det sådan, men den er nok okay. Men jeg synes, at det blev federe og federe. Ja, den vokser lidt på en. Ja. Altså, modet. Ja, det også den. Det skal vi lige have på det rene. Ja. For ellers er den rigtig pæn. Ja. Ja. Men jeg vil købe den igen. Ja. Også fordi nu ligger jeg også og har en med ude at køre nogle gange. Og jamen altså, det er fedt at kunne sidde med dem her og så have en om bagpå. Ja. Det eneste, man bare lige skal gøre, det er, at man skal lige der købe nogle forlængere til... Altså fodvidder. Altså man ikke sidder som sådan en anden lille skrubtus om bagpå der. Ja, fordi der sidder de virkelig højt. Ja. Og det, der hjælper det altså virkelig meget. Ja. Jeg må så sige, hvis med hensyn til at købe igen, jeg gik faktisk og overvejede at sælge den her. Og det er fordi jeg har en MT-09 SP'er, som jeg stort set har kørt, den har jeg kørt på det meste af tiden. Og jeg havde sådan lidt, men den kører jo fint. Hvorfor er jeg i det hele taget have den her? Men jeg skal love for, at den her er så meget bedre end MT-09. Så nu går jeg faktisk og overvejer, om jeg skal skyde MT-09'erne af i stedet for at beholde den her. Ja, nu du lige er kommet ud og så lige prøvet den igen. Ja, den kører. Den er så stabil, og man sidder herregodt, og den har et monstertræk, og den lyder vildt godt. Den har bare så meget kørende for sig, og jeg er egentlig lidt skuffet, fordi vi var nede i bikeshoppen og andre steder, hvor der er forhandlerne, de står nærmest
og taler MT-09'eren op, og synes, at den her, den er blevet for dyr, og er meget i vejen. Det kom ind. Tur. Ja. Det er hurtigt rundt om her. Det kom egentlig lidt bag på mig, at man ikke gør ligesom mere for nu af døren. Fordi den er bare meget bedre. Så går du og med en 9'er og 10'er, så gør dig selv den tjeneste, at du skal simpelthen prøve dem. Jeg ved godt, der er mange, der siger, jamen du har ikke behov for 165 heste. Og nej, det har man ikke, men jeg vil også gerne have en Ferrari. Men der har jeg sgu heller ikke brug for 500 heste. Og det er jo ikke, fordi man ligger og kører som en sindssyg. Det er bare det der med at have den der. Ja, det er altså bare fedt. Det er fedt. Det er det. Det er fedt at have. Altså, det er jo heller ikke sådan, at man ligger og kører åndssvagt hele tiden. Altså, der er der nogle gange, hvor jamen, der har man da lige taget sig selv i hov. Men altså, det er jo også fedt at have kraften. Ja, det er det lige præcis. Og så når man sidder på den her, og det har du også selv bidt mærke i, fordi at du synes, der var sådan lidt bred, ikke? Jo. Det synes jeg jo bare er rigtig fedt, for man kan virkelig mærke, at man kommer op på en stor motorcykel i forhold til MT. Ja. Men altså, hvad er det, der er forskel på pris mellem den og din SP'er, MT-09? Ja, nu MT-09'eren, den mener jeg, den koster 167 lige i øjeblikket. Og 10'eren, den koster 215. Så det er selvfølgelig kun en 50 cirka. Ja. Det er jo selvfølgelig også mange penge, især hvis man ikke har dem. Men jeg synes helt bestemt, den er altså bare det værd. Den er lige de 50.000 mere værd. Helt sikkert. Altså, fjedringen, selvom det er en SP'er, jeg har, fjedringen på den her, den er meget bedre. Ja, hvad synes du så om forskellen på den og den her? Ja, er det en høne? Nej, det er en hund. Nej, det er en hund. Ja. Jeg ved, hvor det er ejeren, han bor derinde. Nå, okay. Så den er alligevel på vej hjem, kan jeg se. Ja, med de små ben kan den heller ikke gå så langt. Nej, det er også det. Ja. Nej, altså, hvis jeg stod sådan i dag, og egentlig skulle vælge imellem at købe en lettere brugt, eller sådan en ny her, jeg synes, det vil være lidt svært, medmindre man har pengene. Har man pengene, så vil jeg til hver en tid tage den her, fordi nu er jeg jo også en elektronik-freak, og den har bare lige nogle flere ting, den her. Jeg ved ikke sådan lige om, hvor meget man har brug for det, men det er også ligegyldigt. Det er jo også fedt at have en mobiltelefon, der kan en hel masse. Ja. Selvom man ikke går og bruger det hele tiden. Ja, men det er ligesom at købe den nye Samsung med det ekstra zoom. Det er fedt nok at have, men hvor tit bruger du det? Ja, nu har jeg den jo, så jeg bruger det ikke særlig tit. Hey, men det er fedt at have. Ja, nemlig. Det er lige det. Ja, det er... Skal vi slutte den og sige, det er sådan set, hvad vi har at sige om MT-10 generation 1 og 2. Ja, og har I nogle spørgsmål, så skriv dem i kommentarerne, og så tager vi ud og kører en tur igen og lige snakker om det hele. Ja. Thumbs up. Like og... Ja, det er vigtigt. og følg os. Det vil da gøre en hel masse, hvis I kan lide videoerne i hvert fald. Ja.
Så kommer der flere nemlig. Ja. Men tak fordi I så med. Ja. Og så til enden. Og tju hej.